Velkommen til dagens låge i Tenor julekalenderen. Og ligesom når brødrene Price laver mad, så har jeg også snydt lidt med dagens tenor. Ham mødte jeg nemlig i Bergen tidligere i år, da han sang derop til festspillene i maj, og vi boede faktisk på samme hotel, som har en forhold med en ret god akustik, kom vi til at tale om. Og selvom det var tidligere om morgenen, så var bror Magnus Tøttenæs helt frisk på lige at teste lyden i rummet, og det måtte jeg jo filme med min telefon. Nu er vi jo her i forhallen til hotellet, vi har boet på i Hotel Nordic. Skal vi teste akustikken? Vi kan gøre et forsøg. Bror Magnus Tøttenæs er et af Skandinaviens helt store tenortalenter. Han er kun 23 år gammel, og der var sikkert en del, der oplevede ham til Copenhagen Opera Festival i august i år. Han har gang i karrieren i Salzburg og Wien, og han er heldigvis i rigtig gode hænder, som guider ham og hans fantastiske stemme i den helt rigtige retning. Hør ham her i en optagelse fra Renata Tebaldis sangkonkurrencen sidste år. Her synger han Lenskis arie fra Tchaikovskis Oisin Onegin. Og ja, han vandt første pris i konkurrencen.
Yeah.